Når vi udfører vores muscle snatch, så er der et par ting, vi skal være opmærksom på, for at være sikre på, at vi kan gøre øvelsen så overførbar til vores almindelige snatch som overhovedet muligt. Det vil sige, at når vi sætter op ved stangen, sætter vi op, ligesom vi vil lave et almindeligt snatch. Det vil sige, hoften er nede, skuldrene er lidt ud over stangen, og brystkassen er fremme. Herfra der starter vi bevægelsen i benene, så det vil sige, at ryggen ændrer ikke sin vinkel, før vi har nået knæet. Herfra trykker vi en lille smule tilbage i ryggen, så vi kommer ind og får kontakt med hoften. Kommer vi til at strække benene for meget for hurtigt, vil stangen komme for langt væk fra os, hvilket vil give os et hårdt kontaktpunkt, og stangen vil forsvinde væk fra os. Derfor er det vigtigt, at stangen kommer op langs kroppen, tæt ind til, så vi kan føre stangen lige opad og langs kroppen, så det bliver let for os at trykke den ud over hovedet. Herfra starter, trykker ud og presser ud op over hovedet. Det er vigtigt, når vi kommer rundt i vores turnover, at vi får hovedet ind under stangen med det samme, den har passeret panden, så det ser således ud. Så har vi stangen sikkert om bag ørerne, og den er let at holde på plads.